ski. Yeah! Der var ingen sne. Oh. I Danmark. Yeah! Vi kørte forkert på vej herned. Oh. Det var en smut vej. Yeah! Vi stod meget tidligt op om morgenen. Oh. For at stå på ski. Yeah! Willem havde fødselsdag og fik kun én gave. Oh. Det kostede 5 euro. Oh.